Den fanger så der lys. Nu må lige se, hvad der sker her. Hvad er det, den siger? Den er i... Den fanger genspejlet, ja. Ja, den burde ikke være aktiv. Den burde, nu skulle den gerne se, der er meget lys. Yes. Men hvad nu, hvis vi starter? Nå ja, det var rigtigt det der. Så, den reagerer meget kraftigere på det lys derude. Det er vi like. Den starter her, ikke? Der er ikke noget, der reflekterer. Og så er den tæt på den. Ja, men det ser jo egentlig rigtigt nok ud, det her. Fordi altså, husk på, at den gør det, det er meget sådan inkrementelt, fordi der er... Altså, den venter kun et halvt sekund, og så bruger den... Altså, den kører fremad i et halvt sekund, og så bruger den 2 sekunder på at måle, hvor lyset er henne. Så det går meget langsomt. Ja, men det er rigtigt nok. Den havde den en time, så fandt den ud af døren. Det er sjovt, man reagerer så meget på vindstilling. Det kan godt være den der forskel, vi havde i de sidste par opgaver også. Med forskellige min values til motoren. Men så reagerer på ultrason sådan noget.